Philip, du bliver der og venter. Slip rundt med syne. Du må godt sætte dig ned. Måske du skal holde ved og gå forbi for Philip, du er for ordentlig. Sæt dig pænt. Ja. Nu ser vi jo noget hurtigt. Så er fuglen. Op på det her bord? Ja, på det bord. Det kan jeg ikke sammen med, at jeg kan masse på. Der banen. Så bare. Niklas, så kan du godt gå baglæns. Du skal ikke fra en gang. For det fejrer lige.